Workshoppen her hedder IPAC Workshop, og det står for Innovative Play and Creation. Og det handler om at sørge for at lave en måde at arbejde med problemer eller dilemmaer på, hvor man ligesom kommer bag om sproget. Så vi har forsøgt her at lave en proces, hvor man simpelthen dispenserer fra sproget til at starte med ved at arbejde med artefakter. Så vi har haft en kæmpe tingsbuffet herinde, som jo er ligesom en buffet. Ellers vil være, at der er bare ikke mad på den, der har været ting på den, eller man kan sige artefakter. Og ikke bare sådan alle mulige ting, men nogle specielt udvalgte ting i forhold til, hvordan vi forestiller os associationsrækker kører inden for bestemte felter. Så vi har i gang sat, at dem, der var med i workshoppen, skulle finde ligesom et fælles fokus. Hvad vil vi egentlig gerne prøve at bruge workshoppen til? Altså, har vi en eller anden bestemt udfordring eller et dilemma, vi kan blive enige om? Og når man så har fundet fokuset eller dilemmaet, jamen så går man op og samler en række artefakter, som man synes ligesom kan være med til at være en del af en løsning på problemet.